Kirsten Kværndrup, nu siger jeg jo så flot, at det er et moderne og hensigtsmæssigt byggeri, som tilgodeser den enkelte brugers behov for trivsel og tryghed i dagligdagen. Er det nu også det? Jo, det synes jeg, det er. Det er blevet meget nemmere, da. Altså, der er ingen dørtrin, ja. Der kunne godt have været lidt mere plads, men det er der ikke noget at gøre ved. Føler du, at du i din dagligdag har ændret noget så meget, så du ligefrem kan sige, at din tryghed er blevet øget i og med, at du flyttede herover? Ja, altså, vi bor jo trygt her, synes jeg, sådan med, altså, og med også dørene. Med dørene, der ikke der er lukket derude. Og, ja. Hvis man skal ind i byggeriet her, så er der noget med, at man skal trykke på din ringklokke, og så har du en højtaler herinde, hvor du kan tale i. Ja, ja. Du kan høre, hvem det er. Ja, ja, det kan jeg. Det vil sige, hvis du ikke kender vedkommende, kan du lade være med, at du går op? Ja, ja, også. Det kan jeg da. Og så er det da også fredeligt. Man kan få sin natsøvn, og det er også rart, ikke? Ja, der er stille og dejligt her. Det er der. Jeg ved, at du for et stykke tid siden solgte dit eget hus nede ved stranden og flyttede sig herop. Det må have været lidt af en omvæltning. Ja, ja, det var det også. Fra 100 kvadratmeter til 40. Men der var det gode ved, at jeg har haft et halvt år til at gå og vende mig lidt til det, at jeg skulle flytte og realisere det derhjemme og rydde lidt op i det og sådan. Og så havde jeg nu boet alene så længe, så jeg følte, at jeg kunne altså ikke overkomme og magte det mere. Så den fornemmelse, nu jeg er kommet heroppe, det føler jeg, det kan jeg klare. Det er en dejlig fornemmelse. I stedet for altid, man går og tænker på, der manglede det, og det skulle også have lavet. Så det er rart. Du havde et stort køkken i dit tidligere hus. Nu har du en køkken, Lise. Ja, det er da rigtigt. Men det er så ikke så tosset alligevel. Og så er der jo dejligt stor komfur, hvor jeg bager altid. Så det. Så du bruger rart. Også ovnen? Ja, ja, og mad laver jeg også selv, for det får jeg ikke tænkt mig at få bagt. Så længe man kan lave det selv, så er det bare med at ordne det selv også. Da. Hvordan kommer du rundt i dit køkken? Det er jo langt. Langt? Jamen, jeg har jo alt på hjul. Det er godt. Rullebord og kontorstue på hjul, så jeg kan lige køre fra den ene ende til den anden. Og jeg kan også nå til spisestuebordet, som står her, ikke? Og det er som, næsten som det var så i mit køkken i huset. Så skulle jeg også bare lige over til bordet. Og så må man jo håbe, at gæsterne kan tåle at se i køkkenbordet. Jeg skal jo også trække for derhen. Du har forhjem? Jeg har forhjem, men jeg har aldrig brugt det, for det er lidt lyst. Og altså, jeg tænker på, når det skal vaskes og skal tages ned, så tanken om det, så putter jeg det ind bag. Men man kan da gøre det. Ja. Du er også kommet tættere på centret. Ja, det er jeg glad for. Det ligger godt, det her, så nær centret. Og over i centret, der får vi jo, der bliver jo endnu flere forretninger, og så bliver der lægecenter, og så vil jeg have læge over, og så kan jeg, takket være, at jeg nu har fået en elektrisk kørestol, så kan jeg har været derovre, så kan jeg købe ind og komme omkring i forretningerne og komme til lægecenter og apotek og det hele. Så det er virkelig fint. Det vil sige, at du kan ligesom også transportere lidt større ting? Ja, ja, så har jeg komponeret. Jeg har sådan lavet nogle poser, som jeg hænger på siden af den der hen, og jeg kan putte noget i. Jo. Så det skal jeg nok finde ud af. Og så kan jeg også komme i dagcenter jo herovre på Kærbo om dagen. Hvis nok går det syn, der er også porcelæn, men der er så mange ting derovre. Så det er rart. Og så har du fået din have indskrænket, der bliver lidt mindre at holde. Ja, heldigvis da. Den anden, jeg havde før, den var for stor. Så det er meget godt. Men, og det er noget, du selv kan klare også? Ja, ja. Altså, min søn har plantet nogle af planterne, men halvdelen tror jeg nok, at jeg planter stadigvæk noget derude. Jeg skal have mere plante. Man sætter sig på en stol, og så jeg har heller ikke plads til haveredskaber, så det må være små haveredskaber, jeg har. Men så, bare man bliver ved med at grave hullet, det er store nok, så kommer planten ned, og så så jeg rullebordet ud med en spand vand og noget, og så hælder jeg vand på det og vander det. Så det går meget godt. Hvad synes dine børn om dit skift til denne bolig? Jo, jeg tror nok, at de kan se, at det her kan jeg klare. Sådan det tror jeg nok, de synes er udmærket. Men det er noget, jeg selv har bestemt, så det har de som ikke blandet sig i. Men de har været søde at hjælpe mig nu, når jeg skulle flytte og sådan. Det er meget vigtigt, hvad der sådan skal laves. Og skulle jeg laves noget i badeværelse blandt andet, ikke? Selvom det er et dejligt stort badeværelse, så skulle der være så der kunne være badeforhæng og
og skabe op og sådan noget, så man kunne have sine ting, som det så ordentligt ud derude, synes jeg. Der har været nogle problemer med dørene. Hvordan går det i dag? Når de yderste? Ja. Ja, det ringer. De gik lige de første dage, gik de jo for hurtigt. Jeg fik dem jo i bagdelen, der gik ind. Men de har stillet det med meget hurtigt, de vil stille langsomt gående. For jeg skal jo stille den ene stok, og så skal jeg låse op, og så skal jeg have de tasker, når jeg har været ude og købe ind. Og så, det var jo noget, inden jeg kommer igennem, men det kan jeg nemt nå. Det kan du godt nå. Ja, ja, det kan jeg nå. Og jeg kan også nå at komme igennem med den elektriske kørestol, og sådan, så det går udmærket. Gør det. Så de lange gange. Ja. De var jo lidt svært, inden du blev motoriseret. Ja, det var det. Jeg var simpelthen ikke der. Op ad den næsten, før jeg fik en elektrisk kørestol. Men nu regner det ikke for noget. Når jeg sætter mig i det der hvide under, og så kører jeg stadig, og så er der ingen sag. Så jeg har været over på Kærebo, og får mig en konformiddagskaffe en dag. Og jeg har også været i kælderen. Jeg har dog ikke været nede og vaske endnu, det har jeg gjort op, fordi jeg siger, at det skal også nok gå med det. Jeg har været inde i min kælder med den anden kørestol i den anden hånd. Det gik meget godt. Ja. Men har man nogen beboerkontakt på nuværende tidspunkt over? Det er jo lidt nyt endnu. Nå, ja, men jeg synes alle, de er alle som så søde, og nogle har taget imod noget, og en dag jeg ikke var hjemme og sådan noget. De vil så gerne hjælpe, og jeg har da snakket med flere. Men jeg har ikke været så meget hjemme, så det gør jeg noget. Så det er nok min egen skyld, for de vil gerne snakke, og jeg skal, mange kommer også på Kærebo. Og så er det altså. Man har fornemmelse, at man tager hensyn til hinanden, der er dejligt stille og fredeligt om aftenen, og sådan, det var det. Det går jeg mig også selv umage for, jo. For jeg har altid bare drønet løst, og jeg er nede i huset med radioen, og det gør mig altså umage for nu. Men det går ikke an. Nu ved jeg, at du deltager i kommunens handicapsvømning. Ja. Er der andre af de aktiviteter, der ligesom bliver stillet til jeres disposition, som du også deltager i? Ja, altså, så meget jeg kan få tid til at lære sig. Jeg har gået til porcelænsmalingen derovre. Nu skal jeg gå til synen over på Kærebo. Det er jo så nemt. Så skal jeg gå til tysk. Det er jeg af og efter har tysk hold derovre. Også på Kærebo? Ja, det er på Kærebo. Og så er der jo så er der foredrag og film kan man køre over til. Der er nok, man kan komme over til. Ja, så skal jeg gå til FOF, til noget astrologi nede i Greve. Ja, det lyder spændende. Ja, det er dejligt. Det er meget interessant. Det er det. Og så, ja, så vil jeg gå til svømning tre gange om ugen, nemlig så går jeg andre steder til svømme, så jeg kan ikke nå mere, så. Nej. Det vil jeg lige alt sige, at du er sådan set meget tilfreds med at være her. Det har levet op til dine forventninger. Ja, ja, det synes jeg. Så er der jo ikke så meget at holde, så man kan også bedre stikke af, ikke? Kan man. Hvis nu, vi nu ligesom kunne sige, at du kunne få et ønske for fremtiden opfyldt her på det sted, hvor du bor. Hvad vil du så gerne ønske dig? Ja, det ved jeg sandt ikke. Det er som svært, for det er jo egentlig, det er jo ganske godt sådan. Der er jo så den der havedør derude, den er jo altså, det kan man jo ikke lukke op udefra. For når jeg kommer med min bil og har købt ind, så kører jeg jo helt om til min havelåge, og så læser jeg af der og sætter det indenfor. Og så må jeg altså hen med bilen, og så går jeg ind, og så lukker jeg op indenfra, og så får jeg fragtet tingene ind, ikke? Jamen, hvad nu hvis du går ud i din have, og døren blæser i for dig? Ja, så kan der jo den her sådan liste, den kan man sådan lige med fingrene, kan man godt få den op. Men det er selvfølgelig, man nævner sig ved et håndtag, det er der jo ikke, men. Ja. Så vi skulle ønske et håndtag på havedøren? Ja, det ved jeg som ikke, men jeg kan godt klare den.